Der er cirka halvanden time til hendes fly lander. Hvordan har du det? Ja, jeg har da en mærkelig sommerfugle derinde. Det. Så er der ikke andet, du bare at gå til den. Hvad mener du? Ja, altså ikke det, du tror. Ikke det, du tror, min dreng. Det. Er det der, er det noget smart tøj, eller hvordan? Ja, smart og smart. Det er sådan mere og mere afslappede stil. Jeg kan bare lige de her poloshirts, hvor der står oppe. Der kan du se alle mine hår på brystet. Så. Ole, synes du selv, du er en pæn mand, eller hvordan vil du beskrive dig selv? Pæn, naturlig, en rar fyr. Helt igennem, trofast og ærlig, som jeg plejer at... Som jeg plejer at prale af, så må jeg se, om det er rigtigt. Men det er det, vi har alle sammen vores gode egenskaber. Alle har deres dårlige egenskaber. Og mit, det sidder måske mere inden, end det sidder udenfor. Skal vi gå til den?